alle sammen, så er det blevet tid til at åbne en ny klinik, og den her gang åbner vi i Haderslev. Vi åbner i uge 2, den 9. januar, nærmere bestemt på Vinkelvej nummer 9. Vi glæder os sindssygt meget til at hjælpe jer. Her hos Aarhus Osteopati hjælper vi et bredt udsnit af mennesker, lige fra babyer til børn til voksne til ældre. Går du fx med en hjernerystelse, nakkesmerter, rygsmerter eller en anden problematik, som du har svært ved at komme af med, så kan du allerede tage fat i os nu. Jeg håber, vi ses. Hej.